Fedt, mand. Ja, Jeg har fået nyt kamera. jeg er lidt misundelig. Er du det? En lille smule, men det er Ja. nok mest fordi jeg savner mit Contax T2, Ja, det... som jeg var nødt til. Altså du solgte dit, jeg var nødt til at sælge mit. Jeg havde simpelthen ikke råd til at beholde det. Nej, det var dengang vi begge to købte Sony Ja. A7 Mark III, for at Ja. vi kunne filme det samme. Men den her Contax TVS2 dukkede op på Den Blå Avis i forgårs. Og jeg har egentlig bare gået og ventet på, at der kom et point and shoot til mig til en god pris. Ja. Den er her. Den er ikke så hyped. Altså, Fandt jeg egentlig ud af, fordi at... altså du har Contax T3, som er altså prisleje eller Leica. Ja, Altså fuldstændig out of range eller sådan. Jeg kan ikke. Den vil jeg aldrig købe Nej. til de penge, den ligger til. ja, det er dyrt. Så er der T2'eren. Den var så fed, at jeg godt en gang kunne tænke mig at få den igen, men det kommer så an på, hvor meget mere den stiger i pris. Den er godt nok ved at være dyr. Sindssygt hyped også. ja. Og så er der forgængeren, som hedder Contax TVS2 og Contax TVS. Og du har så Contax TVS2, Ja, som ingen snakker om. den er helt, altså nu efter jeg opdagede den på Den Blå Avis, så begyndte jeg at søge på den, Ja. og inde på Flickr, der sindssyge billeder, den tager. Men inde på YouTube, jeg tror, der var altså 4 videoer med den. Ja. Altså det var sådan, hvad? Og jeg blev bare ved med, sådan, du ved, man kan trykke sådan fra denne dato af. Ja. Bare for at se, det kan ikke passe, men der er ikke nogen, der... Altså, den er i hvert fald så ikke hyped, og måske er det jo fordi, at den har den her zoom her. Ja, det er et zoom-optik, der sidder Ja. på. Og det var det, vi snakker om. Jeg tror simpelthen, at tingene de bliver ikke hypet op i et prisleje, når det er et zoom-optik. Det samme med MJ2 for eksempel. Ja, Zoom-udgaven, den ligger jo meget, meget, meget billigere. fuldstændig, ja. Så jeg tror måske, det har noget med det at gøre, men det gør jo ikke den der ringere. Det gør den ikke nødvendigvis. ringere, og med en point and shoot, nu har jeg også haft MJ1, og lige nu der har jeg bare 2'eren. Jeg solgte 1'eren. Ja. Fordi når jeg skyder point and shoot, jeg kommer aldrig ned på de lave blinder. Fordi jeg vil gerne bruge flashen, og jeg vil gerne, når jeg point and shooter, så skal jeg have blinden nok for, at jeg bare er sikker på, at der er noget af det, der er skarpt. Ja. Så, men det er jo helt klart, på grund af blindetallene, at de bliver så meget dyre, ikke? Ja. Ja, og så navnet, altså vil jeg sige. Altså Olympus, Yashica, Ja. Contax, det er bare dyrere, end hvis du køber et Konica, eller hvad ved jeg. Det er det. Og den her, den er jo helt mint. Altså, der Den er er- jo ingen riser på. Godt nok flot, ja. Ja. Og ham, som jeg købte den af, han har haft den i 10 år. Og han har købt den fra en fra Horsens af, som der har købt den på ny af. Så han har haft tre ejere. Ja. Det er også meget fedt at vide. Så Den skal vi ud og teste. Jeg vil godt se, hvad den kan. For nu ved Ja. vi jo begge to, hvad T2'eren kan, så Ja. hvorfor skulle den der ikke være lige så god, tænker jeg et eller andet sted. Ja, hvorfor skulle den ikke kunne det samme? Altså, og hvis den kan det samme, så skal man da bare købe den Så skal her. man have den i stedet for. Ja, og jeg vil sige, at jeg er egentlig også en sokker for fast optikker. Altså, det er jeg. Jeg ejer nærmest ikke zoom-optik. Men jeg tænker lige præcis med den her, altså den er jo skidegod til street, den går fra 28 til 56 mm. Men hvis man gerne lige vil lave det portræt af en, så kan man sgu lige zoome den lidt. Men det er ikke også pointen med point and shoot. Peg og skyd. Du kan skyde hvad som helst med dem. Ja, det burde man i hvert fald være Ja, en mulighed. Skyde hvad som helst med dem, det skal bare gå hurtigt, og det skal være smertefrit, og der skal ikke være så meget ballade. Det skal være smart blade. Ja. Så kan jeg ikke, sådan specsmæssigt, kan jeg ikke se, at det der skulle være Ringere. et dårligt alternativ til et point and shoot. Overhovedet ikke. Der er lige det eneste, som jeg lige har sådan undersøgt kontra T2'eren. Ja. Det er, at du kan ikke, skifte ISO'erne. Nej, den læser den selv. Det læser den selv. Ja. Men det tror jeg også, det er Det gør, eneste. det gør T2'eren da også. Kunne man ikke, skifte ISO'en der, og så sige, jamen, jeg vil gerne skyde den som 200 og... Nej, Nej, ikke på okay. T2'eren. Okay, Men G'erne kan du jo på. det er rigtigt. Og det er den, du har med i dag. Og det er derfor, Ja. at jeg har taget G1'eren med. Fordi 28 mm kan du sætte den til. Jeg har 28 mm på. Vi kan begge to sætte den til en blende 4, som det mindste, hvor de er, stemmer overens. Ja. Jeg har sat min til en Portra 400 til at skyde 2 stop over. Ja.
Jeg har en 400 i, og jeg skyder To stop over. to stop over. Så alting burde Og være det samme. være det samme, lige med undtagelse af fast optik, zoom optik. Så jeg tænker, vi skal ud og tage nogle billeder, der er ens. Og ellers så bare lege og se, hvad den der kan. Lige præcis. Og jeg kan allerede sige, forhåbentlig, jeg håber fandme ikke, det bliver nogle dårlige billeder. Jeg er allerede glad for det. Ja. Det ligger sindssygt godt i hånden. Det er jo det gør. Og det lille grip, der er her. Altså, så lad os bare... Jeg skal ud og skyde. Mod skyde. Kom i gang. Hvad skal vi gøre nu? Du har en idé. Nøjagtigt det samme billede. Ja. Samme blinde, samme overeksponering, samme film, samme fokuslængde. Fuldstændig ens. Fuldstændig ens. Ja, bare to forskellige kameraer. Hvad tænker du? Der er ret mange fede ting her. Ja. Vi skal have noget, hvor der både er skygge og lys, tror jeg. Ja. Der er meget lys her. Ja. Der er selvfølgelig skyggen, der går der. Ligesom carporten. Det er det, vi gør. Skal vi gøre det? Fedt, mand. Nu har vi jo to forskellige flash. Du har indbygget på dit kontakt, og jeg har jo ekstern flash, men det går jo lige op for mig. Det ligner jo faktisk Jeg holder da kæft. faktisk stort set den samme, ikke? Det er det samme, ja. Så lad os lige prøve at se, hvad forskellen er på de to, men hvis vi indstiller det fuldstændig ens. Ja, og bare fyre den af. Og fyre den af med flash. Lav portræt af hinanden. Portræt af hinanden, ja. Der er nogle ting, der er lidt interessante. Altså i forhold til vores lille test her. Ja. Hvor min flash er ekstern, så den vil jo bare gerne køre på en 60. del af et sekund. Men din er intern og point and shoot, så den skyder flashen af uanset indstillingerne. Ja, så det vil sige, at din den skyder hele tiden af på... En 60. del. Og jeg tog lige et billede, hvor det var en... Hvad hedder det egentlig? Jamen det var det... Altså et halvt sekund, var det ikke? Det var 2 sekunder, ja, hvor den skød en flash af på 2 sekunder, hvor jeg tager den, flashen går af, og så tog kameraet ned. Så det skal man også lige tænke på, at den laver så stadigvæk lange eksponeringer, selvom der er flash på. Ja, og det gør min jo så ikke lige, medmindre jeg slår den over i manuel, men nu har jeg bare kørt den igennem objektivet. Ja. Så det er selvfølgelig en lille forskel, men... Det skal man bare, tror jeg bare, man lige skal tænke på, fordi selvom at du skyder med en lav shutter, så flashen går stadigvæk ind og fryser billedet. Ja. Og det bliver stadigvæk flashbilledet. Okay. Så man skal bare lige holde den lidt mere stille. Men der skulle stadigvæk være masser af rum til bare at ligesom lægge billederne op ved siden af hinanden, og se om kvaliteten ikke minder helt vildt meget om hinanden. Ja. Det glæder vi os rigtig meget til at se. Ja, jeg gør i hvert fald. Ja. Jamen, jeg har et par skud tilbage, og jeg tænker, jeg vil godt bare lige gå og skyde lidt uden at filme. Ja. Er der sindssygt meget mere, vi skal nå? Nej, jo, vi skal nå at have en øl mere, det skal selvfølgelig. Jeg gad godt at bare lige, at hvis der er nogen, der har prøvet at skyde med det her, eller kender til kameraet, vil jeg gerne høre om det nede i kommentarfeltet. Som sagt, så har jeg faktisk aldrig hørt om det før. Du havde? Jeg har hørt om det. Du har hørt om Men det? jeg har kun hørt om etteren, hvor der er sådan en klap foran, der klapper op. Det er faktisk et ret grimt kamera, hvis du spørger mig. Ja, og den har jeg selvfølgelig også set før, men lige præcis den her har jeg ikke lige stødt på min vej igennem analog kamera. Så lad os da bare lukke den her og gå en tur ned i Texas og få en øl. Easy, det var bare lidt gade. Det var bare lidt gade, og det var egentlig også bare for, at det er lang tid siden, jeg har haft kamera i hånden, som jeg ikke kender til. Ja. Og det kan noget. Så lad os fyre billederne af igen.
Noise film. Ude herfra. Vi tjekker, om vi